Familie bliver der også Pjontek stopper højst ubelejligt den 1. juni og glæder sig til at slippe for, hvad han kalder dansk jantelov. Det er fuldstændig krukket af ham at gøre en artikel i Ekstrabladet, som han jo altså ikke har bestridt mig bekendt, til en ting, der skal der afgør, om han vil blive i dansk fodbold eller ej. Det har det ligner simpelthen en dårlig undskyld for sit liv. Jeg fik et meget godt tilbud fra tyrkerne. Indtjeningsmuligheder er helt anderledes. Jeg skulle jeg betale den højeste skat og der var det lidt anderledes end Tyrkiet. Så skriver jeg pludselig i Ekstrabladet, at jeg har en postkasse i Liechtenstein. Det er kommet en rigtig tidspunkt her. Hvis det ikke var kommet, var jeg underskrevet kontrakten. Helt klart. For en tysk er det jo for et eller meget dårligt klart. Grunde også af den verdenskrig. Hvis jeg kører fra Kolding mod Tønder, så er det nu 10-15 km, hvor jeg kan se ud. Og vejen er godt udbygget. Nå, skal jeg køre der 80? Og jeg har maskine til det og så videre. Så, men lige skal jeg køre 80, for så vil de andre have det, og så skal det være sådan. Jerntilbog. Med selv Pjontek's afgang har DBU fået et stort problem, hvor i kort tid skal der findes en ny træner. Ja, jeg mener på sin vis indlysende, at Richard Møller må og bør have chancen. Men du har selv peget på Richard Møller som din efterfølger. Det er Richard Møller Nielsen blandt venner Ricardo. Han lever af og for fodbold. Hjemme i kælderen på Fyn har han kartotek over alle europæiske topspillere. Jeg føler mig helt afgjort i stand til det og tror, at jeg kunne gøre et godt job. Gætterierne har været mange. Diskussionerne har været heftige. I weekenden blev spændingen udløst. Richard Møller Nielsen bliver ikke en ny dansk landstræner. Det er sådan, at bestyrelsen på det møde, som vi lige har forladt, har vedtaget, at den kommende landstræner skal være udlænding. Jeg mener, at vi har gode erfaringer med tyske trænere. Kan vi sige tilbage? Nej, det skal ikke. Det bliver en udlænding. De har været en udlænding. Der er ikke noget vej med Richard Møller Nielsen. Det ser jeg jo også, at han har gjort et fremragende stykke arbejde. Men han mangler lige den der sidste internationale meter. I herlig solskin præcis klokken 10:10 ankom Danmarks nye landstræner med SK 626 fra Düsseldorf. Tror du kun, at vi kan bruge tyskerne i dansk fodbold? Ja, jeg ved ikke. Det ser sådan ud. Han ved ikke nu, at det bliver ham. Han ved ikke nu. Nej. Seit wann haben Sie gewusst, dass die neue Bundestrainer für das dänische National sein soll? Ja, ich denke, wir haben seit 3 Wochen Kontakt, aber endgültig entschieden ist es ja noch nicht, da ich bis 1991 bei meinem Verein unter Vertrag bin. Und ganz geklärt ist es noch nicht. Deswegen bin ich auch heute nach Dänemark gezogen. Und welche Probleme schon gelöst werden? Dansk Boldspilunion havde imidlertid allerede indkaldt til pressemøde kl. 16 for at præsentere den nye landstræner. Og i eftermiddag sad han så temmelig fortabt til pressemøde i en byge af danske spørgsmål og svar. Den første har vi ellers nu en nationaltræner fra Dänemark forestillet. Ganz so weit sind wir noch nicht. I put my question in English because I feel sorry for you. You don't understand a thing. Isn't this like putting an engagement picture in the newspapers without knowing if your love is already married? Det vil jeg gerne svare på. Altså, det er foregået fuldstændigt efter normal praksis. Nu ser vi lige i oplægget her, så det måske ikke engang ud som om, han er så sikker på at blive landstræner nu. Så det er også lidt af en overraskelse, at der er pressemøde med en træner, som ikke er sikker på, at han skal være træner. Bayer Lødingens præsident, Manfred Klinkert, han kendte i hvert fald intet til DBU's forhandlinger med Horst Wohlers, så han står helt uforstående over for DBU's måde at køre denne her sag. Bayer Lødingens danske spiller Jan Bartram siger til Ritzaus Bureau, at Lødingen skal have et erstatningsbeløb på helt op imod 4 millioner kroner. Tror I på, at I ikke skal betale en erstatning for at få vores Wohlers hertil? Jeg vil sige, at hvis vi nu vender tilbage til Brian Laudrup-sagen, så var den der meget kompliceret, og den fik vi løst. Så kan vi nok også løse det her problem. Altså, du tror på, at det ikke kommer til at koste en krone? Til Yrdingen at få ham herop. Lad os nu først præsentere for problemet, da vi begynder at tage stilling til, hvordan det skal løses. Problemet har jeg jo. Jeg har talt med Richard Møller og har orienteret ham om bestyrelsesbeslutningen. Hvordan tror han det? Richard er jo en gæv fyr, han tror det fyr. Et godt, stort, fynsk bøgetræ. Det taber ikke så meget som et eneste blad, fordi der er nogle svin, der knupper sig op ad stammen. Ringene sidder, som vi skal nu på den fynske bøge. Velkommen til studiet her i Odense. Ja, så.
Der har været nogle heftige udtalelser fra enkelte af bestyrelsesmedlemmerne. Blandt andet er Hans Bjerg Petersen jo citeret for at have sagt, at hans bedstemor kunne have lavet de samme resultater som dig. Det der med, at hans bedstemor kunne gøre det lige godt, det kan jeg ikke udtale mig noget om, for jeg kender jo slet ikke hans kvalifikationer. Den anden spidskandidat, Richard Møller Nielsen, har jo meddelt, at han ikke længere er interesseret i at arbejde for BMU. Det vil sige, at de to, vi satsede på, Richard og Horst Wolters, de er ude af betragtning. Minder det her ikke lidt om sådan en cirkusforestilling med DBU i rollen som klovn? Det kan du måske være noget om. Ikke kom til at stå i en situation, hvor jeg altså overhovedet ikke har nogen landstræner. Nej, altså nogen vil jo gerne, altså vi skal nok få folk, der vil træne landsholdet. Men panikken formår alligevel at brede sig, og DBU må falde på knæ på den mand, de egentlig havde vendt ryggen. Er du en bitter mand nok? Nej, det er ikke bitter, det er noget, man drikker. Det gik meget planmæssigt med mine forældre, fordi altså først så fik de en dreng, og så fik de en pige, og så var det som det skulle være. Men så 5 år efter, der sagde jeg mig, som jeg får det op på. Jeg har været fodboldtræner i 27 år, jeg har lavet alle mine kontrakter, jeg har lavet selv. Først den i dag. Også stort set den i dag, ja. Jeg har ikke haft en advokat til at kigge på det. Nej, det har jeg ikke. Det har aldrig været for fint til snige mig med på et opbrud. Jeg er lige bange for, at du kommer til, at du skal kæmpe dig ud af at sætte bjørnsingsskyen. Nej, det er overhovedet ikke. Man kan godt sige, at det er lidt ligesom at komme på scenen og skulle fortælle lidt lige efter, at de her pladser har været det. Men jeg kommer da ikke bare som en kopi. Jeg har også mine egne idéer. Og jeg ved godt, at jeg har gjort lidt nar af den måde, jeg taler på, og jeg forsøger at du bedste evne at tale så rigsdansk som muligt. Der er nogen, der tror, at du har lært et eller andet med at sætte pigeansigt der, men det er faktisk, du taler fint på den måde, som man taler i. Jeg taler på den måde, som vi altid har gjort. Fynsk eller ej. Med ansættelsen af Richard videreføres en stolt tradition af ubegribelige landstrænere. Papabia burde jo blive KB-mester. Men de har altid vist sig netop Aalborg på hjemmebane er meget, meget stærkere end på udebane. Altså jeg tror, vi er på et stort sikker. Og jeg håber, at vi tager alle private hensyn for siden og sige kun fremme for det bedste for Danmark. Samme køren i Kronen, jeg tror, det var en god udgangsstilling for Puglia, så svært for alle. Det der at være assistent, det er en lille smule som at kysse sin egen søster. Med Richard får gamle boldspil som Gris og Ib en renaissance. Gris går ud på at holde bolden i luften. Hvis bolden rammer jorden, får den skyldige et G eller et I, hvis det er den forkortede udgave af Gris, Ib, der praktiseres. Den, der står tilbage med færrest bogstaver, vinder en sodavand. Hvis jeg nu siger Gris og Ib, hvad siger du så? Altså, det er selvfølgelig lidt. Men det var en sjov episode, og det var jeg nok indrømme. Men jeg prøver. Det er sådan nye ting, der kommer ind imellem. Det er så et spørgsmål om det der, vi har pålært, er det en sidste ende, det bringer noget. Richards første opgave bliver kvalifikationen til EM92 i Sverige. Hvad så der? Reduceringen? Uden så meget som dansk indblanding. Noget sted, Henrik Larsen bliver hængende langt oppe på banen. Her, der står de og sover igen. De står simpelthen og koger. Henrik Larsen og Kent Nielsen står og tyver. Alene med Mark Riber. Og det er Morten Brun, der ikke får sparket væk. Og sparket, nej. Der har været nogle fede år, og nu har vi været inde i en periode, hvor der har været lidt mager år. Kan du se nogen udvikling i det, der er sket? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Jeg mener, for at Dan Møller skal have en chance, så skal han have en ved sin side. En, som virkelig er respekteret også. Og der mener jeg sådan en som Søren Jeppe måske ville være en god idé. Omkring Frank Andersen. Den stork, der i sin tid kom med ham, den har fløjt hele vejen herop, lige ved siden af en flot gøje. Frank har snakket om mig, og så er det jo selv sagt, at det bliver guldkorn, der kommer ud det hele. Jeg synes, vores landshold er blevet meget dårligt. Det er,
Det er ikke landshold, vi vil vinde noget som helst. Jeg er rystet over den danske façon at angribe tingene på. Jeg synes, det er ualmindeligt uprofessionelt. Der må skiftes ud. Der er folk, som ikke offrer sig. En spiller som Brian Laudrup. Til eksempel, her bremser han fuldstændig op, og så får han endda bolden igennem benene. Her er han i samspil med sin bror, og selvom man har prøvet at lykkes ikke alt, så løb jeg ind på midten en del nogle gange, om jeg skulle blive derude eller skulle løbe tilbage. Det var ikke lige fra ham. Michael Stager i går. Nej, det var det ikke. Han overleder for mange gange ansvaret til de andre spillere. Og går Michael Laudrup i to udskiftninger. Brian og Michael Laudrup, det er ikke tit. Ja, nej, det er det virkelig måske lidt træt væk to. Hvorfor kan I ikke spille kampe på jeres egen betingelser? Ja, det er mærkeligt noget. Altså, som filosofi og træneren, det er ham, der bestemmer, det er ham, der er ansvaret. Jamen, det er ikke bedst, når man er enig om, hvordan det skal gøres. Kommer man ikke det bedste ud af det? Michael Laudrup har ment, du skulle sætte Jan Mølby på. Brian Laudrup har sagt lidt om angrebstaktikken. Hvad mener du egentlig om, at spillerne sådan ytrer sig i pressen om dine dispositioner? Ja. Altså, det er noget, jeg ikke vil bruge tid på her. Han har valgt nogle andre spilletyper, og jeg tror ikke, så længe han er landstænder, jeg kommer med på det danske landstænder. Det er som om, at den generation, jeg er fra, der alt skal bare ødelægges. Vi skal ikke have lov at vinde noget med det landshold. Og Flemming virker meget, meget sur på at se ham til højre billede. Han går ud, uden at skæve overhovedet over mod landstænder Rikard Møller Nielsen. Jeg kan ikke forklare det løsning. Og så var der nej til det. Hvis det er sådan, at vi skal spille på det danske landshold, så vil jeg ikke være med, og det tror jeg jo, at det ikke er nogen, der vil. Nu står han helt alene, og det er altså utroligt svært for Rikard Møller. Han bliver ansat her, og hvad sker der så? Man ved det, alle ved det, at selv DBU's bestyrelse er ikke interesseret i, at han skulle være landstræner. Ja, så er han faktisk fredløs. Rikard, er du en tøsedreng, der ikke tør satse på det kreative? Altså, nu må jeg sige, at sådan noget kritik som det der, det tager jeg ikke for mere, end hvad det er. Jeg synes ikke, det er synderligt intelligent skrevet, men ingen af vi mennesker er jo forpligtet over vores evner. Nu er landstræner Rikard Møller Nielsen jo en jaget mand. Har du godt råd til ham? Nej, det har jeg ikke for mig. Det tror jeg ikke, at jeg vil sige noget til ham. Var det bedre, dengang Pian fik dig? Ja, det var det. Der er en testkamp den 4. september mod Island. Er du med der? Det er der jo ingen spillere, der er. Jeg er aldrig med på nationalstaten, når man ser panoreringen hen over landsholdet, der, når I skal spille, så står det der og synger ikke. Det er også tit, fordi jeg ikke kan huske, hvad man skal synge, så det bliver sådan en blanding af det hele. Og så, er du i nationalstaten? Nej, jeg tror ikke. Ja. Men til jer, som hører mig, siger jeg, som I vil, at mennesker skal gøre mod jer, sådan skal I gøre mod dem. Nederlaget i kvalifikationskampen mod Jugoslavien får uoverskuelige konsekvenser. Det var en flok uengagerede og umotiverede danske spillere, der lod sig ydmyge. Vil du gå efter dette her? Du har været udsat for meget, meget kraftig kritik efter Nordirland. Du vil tabe 0-2. Den nye landstræner! Michael Laudrup har spillet sin sidste fodboldlandskamp. Du er altså væk fra landsholdet. Hvad er dit syn, dig som jo kender spilleren, kender træneren? Hvad mener du, at der skal ske på det danske landshold, for at vi ligesom kan komme videre nu? Helt ærligt. Jeg tror, det vil gøre noget. Michael har ikke den evne, som måske mange af os andre er hyve ærmerne op og så frem med alkoholen og slås. Det gør Michael ikke. Han er altid leder på sit helt utrolige talent. Jeg har ikke energi, jeg har ikke overskud nok til at være på to hold, hvor jeg er så central person, og det, hvor jeg skal hele tiden leve op til nogle utrolige forventninger. Så er det klart, at jeg måtte vælge et, og Barcelona spillede flot fodbold. Det man fornemmer, det var, at lysten simpelthen var væk, og det var også Ricardos skyld. At komme hjem og sidde ved det store middagsbord om aftenen, og der sidder 22 spillere, men ingen siger noget. Der er bare totalt ro. Og det har han sagt til mig nogle gange, at det var frygteligt. Altså, der var ingen, der sagde noget, det var frygteligt. Brian Laudrup har meldt fra til fodboldlandsholdet, fordi han er utilfreds med træner Rikard Møller Nielsen. Jeg har sagt til ham, at
at jeg under ingen omstændighed ønsker at spille på landsholdet i øjeblikket, men at så frem til at med en ny træner, så vil jeg træde til igen. Hvis DBU skal ændre deres love af hensyn til Laudrup-familien og lave et lovkompleks, der hedder, at der skal tages et særhensyn til familien Laudrup, for det er det, vi snakker om, så tror jeg nok, at der er flere støj. En fodboldspiller skal ikke tænke for meget, han skal ikke ytre sig for mange ting, fordi fodboldspillere har ikke så meget hjemme oppe i hovedet, så de skal bare koncentrere sig om en ting, det er at spille fodbold. Vi er trætte af Richard Møller Nielsen, og kollektivt hele det danske fodboldlandshold siger, at nu går vi sgu herfra, for det nu gider vi altså ikke ham der mere. Og kollektivt går hele holdet på nær det meste af holdet. Det vil sige, at det er søstrene Laudrup, der bliver beskyldt for at være dem, der bare skulle være for fine at stikke af. Folk sad rundt på de forskellige værelser og ligesom sagt, at det går ikke mere, vi må gøre et eller andet. Og så er der så Mika og jeg, som står frem og så siger, nu skal der altså ske et eller andet, så går det ikke videre. Og så glemte de andre følte lidt trop, vil jeg sige. Føler du, at pressen og medierne er for uintelligente i deres bedømmelse af de her ting? Nej, det går ikke. Jeg kan lige sige, hvad jeg sagde til dig og din kollega, Marcel Christ, i går, er, I to har jeg ikke mere for at snakke. Når mennesker kan synge så dybt og lave så noget, svinagtigt, som I har gjort her, så er ikke lige galt. Jeg er simpelthen med lignende lærer. Jeg tror ikke, at I har gjort det af ondskabsfuldt det. Jeg tror heller ikke, når en prostitueret står på et gadehjørne, at hun gør det af lyst. Det gør det simpelthen, fordi det er vanskeligt her, og det er nødt og tvunget til det. Samme tror jeg, jeg gør. Jeg både tror, at jeg stoler på Gud. Sådan er det. Jugoslavien vinder kvalifikationspuljen foran Danmark, og kan se frem til at spille EM i Sverige. Danmark derimod sendes ud i et tæt, tæt